En fin reol som den her fra Tiny Republic er jo helt ideel inde på et børneværelse. Der er både hylder og skuffer i forskellige plateauer, og skufferne her er i børnehøjde, så dit barn selv kan gå hen og finde f.eks. farveblyanter eller lignende frem i skufferne. Så har man gode mulighed for her øverst på den mindre hylde at sætte noget, som barnet eventuelt ikke kan nå, som måske er lidt mere skrøbeligt. Det kan også være, at man vil bruge de mindre hylder til en lille lampe eller nogle gode store opbevaringskasser her forneden. Fantastisk fin reol i hvid og i træ. Perfekt til, hvis man selv har et tema, man kører derhjemme, så har man mulighed for at sætte alt muligt til. Den er fra Tiny Republic, og du finder den her på pixizoo.dk.